Siger du? Jo, og ris til. Det bliver rigtig sjovt. Ja, det gør det. Ups. Hov. Nej, må jeg lige se det hoved der? Nej. Nå, stod du lige ind i væggen. Jeg slår. Skal jeg pusse på det? Ja. Hvorhen var det? Hvad laver du, skat? Sådan. Cheese. Hej her. Og hun baller lige hovedet i væggen. Hov. Ups. Og så kom Kasper lige på morfar. Skal du passe på med morfar, ikke også, skatter? Nej. Ja. Ja, det er simpelthen bare så Det sjovt. er bare ferietid, ikke også? Det er bare ferie. Må jeg se billedet? Har du fået noget i øjnene? Se, Kasper, han har fået noget i øjnene. Det er et videokamera, ja, så du kan ikke se billedet endnu. Det er ligesom en film på tv. Det er ligesom en film på tv. Men den kommer på YouTube. Den kommer på computeren senere, ikke også? Så kan du se den på computeren sammen med din far. Jeg skal se. Ja, du kan nemlig se den på computeren, ikke også? Ja, det er du jo god til. Hey, mor, far. Det var lige lidt, inden den kommer på computeren, ikke også? Kasper, hvad har du gang i? Hvad laver du? Der er en ildstukker. En cheese.